Her er Diablo. Hele Sydfyns Radio. Få den bedste start på en ny dag. Godmorgen Radio med Diablo. Og så er klokken blevet 23 minutter over 9. Nu har jeg fået besøg i studiet med god ven Dennis Rasmussen, der er indehaver af Performance Gym og TFW Coach. Godmorgen og velkommen til. Tak skal du have. Skal lige sige, normalt, så når vi laver lydprøve inden interviewerne, så har vi sådan, at vi spørger altid folk, hvad de har fået til morgenmad. Fordi det gør man. Fordi hvis man beder folk om at sige 1, 2, 3, så råber de, og så passer niveauerne ikke bagefter, vel? Og så for det meste, så siger folk, at de har fået havregryn, eller et eller andet, hvad hedder det, rundstykke med ost, eller sådan noget, ikke? Du siger kæk og fræk, hvad har du fået til morgenmad? Bøf og broccoli? Ja, selvfølgelig. Hvorfor det? Jamen, vi skal have en ordentlig måltid mad fra morgenen af, så der er vi ligesom har noget at arbejde med, at ikke alle de der tomme kalorier der fra Frosty, så hvad man ellers kan få. Nej. Så det er simpelthen bøf og broccoli? Ja, dejligt med protein og lidt fiber fra broccoli, så er vi klar til dagen. Det lyder altså også meget lækkert. Det er mega lækkert. Ja, det skal jeg prøve i morgen. Vi skal tale, fordi der kommer jo altså en supermand, skulle jeg til at sige, på besøg. Martin Rooney kommer, og man har mulighed for at opleve ham, ja, sådan generelt sådan en introduktion til, hvad han står for, og så er der også en hel dags kursus, man kan komme på. Det skal vi tale mere om. Men først lige Brandon Beal og Lucas Graham. We can be Brandon Beal og selveste Lucas Graham her var golden, og så er klokken blevet 9:30. Jeg har besøg her i studiet af Dennis Rasmussen, der jo er indehaver af Performance Gym, og så er jo altså TFW Coach. Og nu her den 15. og 16., der har I noget helt særligt. Martin Rooney, en af de mest indflydelsesrige folk inden for fitness, amerikaneren, guruen, kommer til Danmark og besøger jer. Ja, vi er stolte af endnu en gang for 6. år at have besøg af Martin Rooney. Som kommer over, og faktisk er han her i 4 dage. Men vi skal kun snakke om de 2 dage i dag. Ja. Og hvis man måske ikke lige kender til ham, kan jeg sige, altså han er jo en af de her, tager rundt og underviser sådan en masse af lederne fra de her Fortune 500 virksomheder, altså nogle af de største butikker i hele verden, og han er en af de mest indflydelsesrige mennesker i fitness. Og så er han jo altså bare sådan en mand, der har, fortæller du, en kæmpe energi og en fantastisk karisma. Du har mødt ham mange gange. Ja, det har jeg. Jeg har som sagt kendt ham i omkring 7 år, og jeg bliver lige glad hver gang, at han kommer. Faktisk lige nu, når vi står og snakker om, at han kommer til Svendborg igen i vores lille center her i Svendborg, jamen, så står jeg sgu og får kuldegysning over det hele. Det er mega fedt, at vi kan trække sådan nogle personligheder til vores lille center i Svendborg. Det er den 15. og den 16. september, vi får besøg af Martin Rooney. Og hvis vi starter med at snakke om den 15., det er om torsdagen. Ja. Om torsdagen, der lander han faktisk. Han er jo en meget travl mand, så vi skal udnytte den tid, vi har med ham. Så lige så snart, at han lander i lufthavnen til middag, så kører jeg ham til Svendborg. Og så om aftenen, der har vi en helt enestående mulighed for, at han simpelthen præsenterer det, der kan hedde vores 8 ugers kursus, altså TFV8, som vi har kørt i Svendborg de sidste 3 år. Som er et livsstilsændringsprogram med vægttab og fokus på god energi også. Jeg skal lige sige, TFW, det står jo altså for Training for Warriors, altså det er krigertræning. Ja, det kan man sige, det er krigertræning, men folk skal ikke tro, at det er, fordi man skal ud og slås med svær osv. Det er faktisk med at finde den indre kriger frem, for vi har alle sammen vores hverdagsproblemer, vi går over og kæmper med, og det er den indre kriger, vi skal have lukket ud for at bekæmpe de problemer og få et bedre liv. Ja, for udenbart, når man hører fitnessguru og en, der ved, så tænker man, det må være en, der ved en masse om, at man bruger træningsmaskiner, men det er jo i hovedet, det handler om det her, ikke? Altså, det er en meget af det er selvfølgelig i hovedet. Han ved jo en hel del om træning. Altså, han har jo trænet nogle af de bedste atleter, hvad hedder det, i USA gennem de sidste 20 år. Og her inden for de sidste 6-7 år har han så udviklet det til også, at det skal være til almindelige mennesker som dig og mig. Og han kommer altså den 15. Og jeg skal lige sige, at det er gratis at deltage der om torsdagen. Ja, det er en introduktion, og det er en oplevelse, at jeg bestemt mener, at alle de skal have muligheden for os, og derfor så har vi gjort det gratis. Han kommer ned, og så præsenterer han simpelthen, hvad de kan forvente af de her 8 uger. Og han, som sagt, han har en karisma og en udstråling uden lige, og alle burde komme ned og se og høre det. Og det er helt uden forpligtelser. Og det er den 15. september, altså torsdag den 15. september, det er fra kl. 18. Men skal man melde sig til, for der bliver vel rift om pladserne, tænker jeg? Det kunne være rigtig godt, hvis man melder sig til, så vi vidste, hvor mange stole vi skulle sætte frem. De sidste mange år, han har været her, der har han kørt fulde huse med omkring 50 mennesker i det lille lokale, vi har inde i Borgen Fonds mødelokale, som vi bruger til det her scenarie her. Så det kunne være rigtig godt, hvis man lige kunne stikke hovedet ned i centret, eller give mig et kald og sige, at de gerne vil deltage. Og det er ubeblikket, det er altså mulighed for at møde en verdensstjerne. Og selvom man måske ikke har de store træningsplaner, så ved du fortælle, at det er bare sådan, man går bare derfra fyldt med energi. Ja, altså uanset om man har lyst til at træne eller ej, så ændrer han bare ens syn på livet, og man er bare glad, når man går derfra.
Det var The Black Eyed Peas og Don't Lie, og så er klokken blevet 18:10. Jeg har fortsat besøg af min gode ven Dennis Rasmussen her i studiet, og du er jo altså... Jamen, jeg skal lige forklare, at det hedder Training for Warriors, men det er i virkeligheden bare noget med at gå målrettet til sin træning, ikke? Ja, præcis. Ja. Men faktisk så er det den indre kriger, vi skal have fundet frem, ja. Så vi kan ramme vores mål. Og du er dansk coach i det, og så er du indehaver af Performance Gym, der bare vokser og vokser. Og en af de ting, I jo gør meget i, det er at få eksperter, folk, der virkelig har noget på hjertet. Og der får I Martin Rooney på besøg. Det er den 15. og 16. Den 15. det er om torsdagen om aftenen. Ja, der er det med et foredrag fra klokken 18, som det holdt jo nede i Bone & Fun. Og det er gratis at deltage. Om fredagen er der så den helt store workshop, ikke? Jo, der er noget, der hedder Coaching Greatness, som er et koncept, der Martin Rooney han har udviklet gennem mange år, hvor han blandt andet har undervist en del ledere og mellemledere fra en masse virksomheder, der er med i Fortune 500 i USA, som jo er de mest succesfulde forretninger derovre. Og det er sådan en heldags arrangement fra 10 til 17? Ja, det er en hel dag, så hvis man gerne vil udvikle sine coaching skills, så er det helt sikkert en god idé at sætte en fredag til det. Nu ved jeg, at du har mødt ham mange gange og er ret vild med ham. Hvad er det, der er så fantastisk? Hvad er det, han kan? Altså, nu er jeg vild med ham. Jeg har jo altså en kæreste, så det er ikke... Ja. Jamen, han er simpelthen... Han er en god mand, og hvad hedder det? Det er han, den udstråling, han har, og hvad hedder det? Den passion, han har for, at folk, de skal udvikle sig, og hvad hedder det? Og blive bedre. Det er simpelthen... Det er helt fantastisk. Altså, han er... Det er helt fantastisk. Det skal opleves. I min branche, der har vi jo også nogle amerikanske radioguruer, som bare har opfundet en masse ting og kan en masse. Nogle gange, når man så har set den tredje eller fjerde gang, der, det er det også lidt sådan... Så har man set det. Men du siger, jamen, hver gang du ser Martin Rooney, så får du noget nyt med hjem. Det er 100% rigtigt. Hver gang jeg ser ham, og jeg har set ham rigtig mange gange, også i udlandet, har jeg deltaget på en masse af hans ting. Og, hvad hedder det, og man bliver sgu inspireret hver gang, og bare den her gejst, han har, og den her passion, han har for tingene, det er bare med til, at der bare nærmest kommer ild i en bagefter, altså, så man er helt op at flyve bagefter. Så. Nu fik jeg lige lov at læse lidt i programmet om, hvad der skal foregå. En af de ting, som overraskede mig lidt, det var, at man går rigtig meget op i kommunikation. Ja. Hvorfor er det vigtigt i jeres verden? Ja, men det, vi har sådan nogle forskellige ting, og vi vil rigtig gerne ind i hovedet på folk, når det er, at vi træner med folk. Og blandt andet så har jeg også selv for tatoveret en stor løve på skulderen med tallene 164. Og det betyder jo, at vi vil gerne have folk, de træner 4 gange om ugen, cirka 1 time. Og så der er 168 timer på en uge, så er der 164 timer tilbage. Ude af de 164 timer, der vil vi rigtig gerne ind i hovedet på folk, og så de kan gøre og tænke på os, lige meget hver gang de skal have noget at spise, når de skal sove osv. osv. Så vil vi gerne have, de hele tiden tænker på os og siger, hvad vil Dennis have sagt, hvad vil Dennis have gjort osv. osv. Det er der, vi rykker folk med deres resultater. Det er ikke de 4 timer, hvor det er centret. Så du siger, det er ikke selve træningen, der egentlig gør den store forskel. Det, der gør forskellen, det er, at man laver om i sit mindset og siger, jeg vil det her, jeg kan det her, jeg gør det her. Præcis. Alle kan træne hårdt, og alle kan give den gas til træning, og nogen gør det også for meget. Men hvis det er, man doserer det med den rigtige træning, og så med den rigtige indstilling og mindset ind i hovedet, så er det der, man opnår de rigtig store resultater. Og ligesom det, jeg har det sådan, hvis man spiser hos en kok, der er alt for tynd, så tænker man, kan vide, hvad det er for noget mad, han laver. og så, jeg kan, du er jo også rigtig, rigtig veltrænet. Men altså, hvordan kommer man dertil? Hvordan kommer man herfra, hvor jeg er nu, med bildæk og så over på den anden side? Jamen, det er mere at tage beslutningen, ikke? Det er at starte med at tage beslutningen. Og den første beslutning, det kunne være at komme ned og opleve Martin Rooney der, enten onsdag, eller torsdag eller fredag. Og, hvad hedder det, og så kan man helt sikkert blive overbevist om, at det er en rigtig måde at gøre det på. Og derfra så er det bare at holde fast. Og det er selvfølgelig det, vi hjælper jer med, og inspirerer jer og motiverer jer til at holde fast. Og det er altså torsdag, der er gratis entré. Det er fra kl. 18, men man må gerne melde sig til. Og hvordan kommer man med til fredagsarrangementet? Fredagsarrangementet, der skal man gå ind på Martin Rooneys egen hjemmeside, der hedder trainingforwarriors.com. Og så skal man gå ind, og så skal man simpelthen købe en billet. Den koster $249. Så hvad er det, 1.600 kroner eller sådan noget. Og så kan man komme med til fredagsarrangementet, der altså kører hele vejen fra klokken 10 til 17. Ja, det er et genialt arrangement, og man skal virkelig glæde sig, at man kommer ud på den anden side som et helt andet menneske. Det lyder rigtig, rigtig dejligt. Jeg vil gerne ønske held og lykke med arrangementet, og man kan jo inde på jeres Facebook-side følge det hele, for jeg ved, I er rigtig aktive der. Det kan man i hvert fald. Det er man velkommen til. Tusind tak for besøget, og held og lykke med arrangementet. Tak skal du have. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.